Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Mig og Frikke, vi sidder her på en lørdag den 25. december. Det er meget fyret. I nat klokken 2:30, der rejser vi til Spanien på Tenerife. Vi glæder os bare super meget, så vi skal afsted. Vi skal flyve. I skal lige først og fremmest se vores udsigt. Det er udsigten er luksus. Vores værelse er sådan, at der er en dør her. Der er badeværelse. Og så er det mig og Frikkes værelse med seng. Og så har Farley og Muli fået deres helt eget værelse. Kæmpe stort badeværelse. Nu skal vi bare hoppe i badetøjet, og så skal vi skynde os ned til poolen. Det slår som et lige der kan man få slået sig og snakke. Mig og Frikke og Moody og Fadi, vi har badet hele dagen og lagt ned i poolen. Jeg har overhovedet ikke været i poolen. Men hvorfor har du så badebukser på? Ja, fordi han spiller smart. Nå, vi skal lige have et glas rødvin på den fine terrasse. På husets regning. Okay, solen skinner rigtig meget. Det er sygt varmt. Det er så dejligt hernede. Og i Vojensen er det over er 1 grad. Og her er det 22 grader. Og det er super dejligt. Vi skulle lige op og hente en tykketablet mod mavesår til far. Her er de mavesår og tykketabletter fra min. Ja, det var godt. Ja. Den her ferie, der hedder det ikke bare pommes, der hedder det panje og pommes. Ja. For mulig i hvert fald. Skal vi gå op og hente en slåsajs? Og det smager godt? Ja, meget godt. Er du klar? Ja. Hoppa! Er de sure? Ja, vi er meget sure, fordi at vi synes simpelthen ikke, det kan passe, at vores donut ikke må komme i det her vand. Det kan bare ikke passe. Han kommer med det samme. Altså, og med de andre, der kommer i. Der kommer han ikke, men lige når det også, så kommer han. Op. Nu venter vi på en, der hedder Tilde. Tilde fra Bravtur, som vi skal snakke med vedhørende noget med en bådtur på fredag. Vi skal nytte os af, men hun er her ikke helt endnu, så nu sidder vi bare her og venter. Vi har lige været i bad. Yes. Og nu har vi fået tøj på. Frikke har også fået købt en ny badering, fordi den her, vi har i forvejen, som er bent, som er min, jeg har købt, den må vi simpelthen ikke have nede i poolen. Man må bare kun have sådan nogle lidt mindre, så Frikke hun var hen og købt den her. Så skal vi ned og spise i buffeten. Der er vist 5 forskellige restauranter, jeg mener jeg vist. Og vi skal prøve dem alle sammen af selvfølgelig. Og vi har hentet mad. Lækkert. Vi skal helt sikkert også lige ind og vise jer derude hele buffeten, fordi det er super lækkert. Jeg tænker bare lige, vi viser jer fra en ende af. Først har vi dessertbord. Tænker vi lige, at vi vil blande en masse sjove desserter, som vi tænker ser ret sjove ud. Og så kan vi lige smage det bagefter og taste-teste. Jeg håber virkelig, at I kan høre os. Der er mega meget larm. Vi har tænkt os at taste-teste den der, og sådan et hjerte, sådan der. Ej, jeg ligner en rød tomat. Okay, vi tænker os, at vi skal starte med den her. Der tænker jeg, fordi den er sådan ret rød, så tænker vi, at vi tager en bid i hver ende. Den smager som pandekage med flødeskum, flormelis og nødder. Den smager meget fint. Det er sådan crispy med sådan noget flødeskum ind i og sådan nødder. Sådan, den ligner sådan noget budding. Og altså, det er ikke noget, vi har smagt før det her. Wow! Den ser sådan her ud. Det er meget frisk, men den er meget god. Den smager faktisk virkelig godt, den her. Og jeg troede faktisk, det var den, jeg mindst kunne lide. Ja, det tror jeg også. Den ser ikke lige så lækkert ud. Virkelig mærkelig, sådan en blød ting med sådan noget chokolade på. Ej! Øj! Der lige kommer virkelig... Bums, der blev prikket. Der kommer virkelig meget creme ud af den. Okay, det er ikke helt min spidskompetence til. Nej, jeg havde ikke det her. Nej. Ellers tak. Den er formet som et hjerte. Det der endelig er ingenting. Det er sådan en budding. 3, 2, 1.
Det er ligesom den der, den der jeg elsker, den der flødekage der. Vi lige ved det der show, og det var super fedt. De var alle sammen super dygtige, synes du ikke? Jo. Slottet er blevet tændt. Det bliver tændt hver aften, og det er super hyggeligt. Så nu har mig og Frikke egentlig bare lige gået op på værelset før Moody og Fatty. Og fået en cocktail. Og fået en cocktail. Den smager super dejligt. Den smager kokos. Den smager virkelig godt. Den smager mega godt. Mig og Frikke, vi lever af dem herhenne. Og jeg vil bare lige hurtigt sige, at der sker også andet i den her vlog, end vi kun ligger ved poolen og sådan noget, og vi er på hotellet. Fredag, som er nytårsaften, som jeg kommer til at vlogge allermest dagen nok, tror jeg. Der skal vi på en bådtur, hvor... Have safari, tror jeg, det er. Jagt. Hvor vi skal ud og se delfiner og valer. Og så skal vi selvfølgelig have drinks og nytårsaftens måltid. Det bliver super fedt at holde nytår. Jeg glæder mig allermest til at se, sådan, hvad vi egentlig skal have at spise nytårsaften. Fordi det er noget helt andet, man får herhen. Godmorgen. Mig og Frederik, vi glemte helt at se nat i går. Klokken blev sådan 12. Men vi skal have i badetøjet. Og... jeg har lagt en slikæderkop ved trøjet. Den ser sådan her ud. Trucker lige nu op og går fuldstændig amok i buffet. Men når han kommer tilbage, så filmer jeg hans reaktion. Hvad er det? Er det vingummi? Er det vingummi op i buffeten? Ja. Øj, det skulle vi op og have, tror. Nu skal mig og Frikke hen og hente frokost, vil jeg nok kalde det. Og det foregår hen i det her slot, der er sådan, man kan godt kalde det lidt for en McDonald's. Og så skal man bare gå hen til sådan en skærm, ligesom der er også på McDonald's. Og så kan man få burger, man kan få pomfritter, nuggets. Ej, hvor er det? Frikke, hun har fået solcreme på, og det har jeg også her på min skulder. Det er solbrændt, og jeg skal ikke være mere solbrændt. Vi skal have nogle nuggets med. Ja. Og dem tager vi to af, skal vi? Det er sådan en kyllingeburger med ost. Og vi får nuggets, og vi får mayo. Fordi jeg ved det ikke. Så kom dagen. Nu skal vi ud og sejle. Det bliver spændende at se, om vi kan se nogle delfiner. Nu ser vi det her piratskib her. Trucker skal måske ud og bade sammen med valer. Nej, det skal jeg så ikke. Jeg fik ikke lige rigtig filmet så meget ved båden. Frikke, hun blev rigtig, hvad hedder det? Søsyg og kastet op. Altså selveste båden var også, det var en meget vild tur, og der var rigtig mange bølger, så vi røg rundt. Og det, ja. Så jeg fik ikke lige filmet, det var lidt svært at filme, men vi fik set nogle delfiner, og det var en fin tur, vi fik mad. Nu har vi gjort os klar, og Trucker har selvfølgelig noget hilfiger, og Frikke har også en kjole på. Og vi har fået drinks, og så venter vi egentlig bare på, at vi skal klokken 6:30 ind i buffeten, og så skal vi have nytårsmad. Jeg tænker bare lige hurtigt, jeg alligevel vise jer alt dessert. Så ramte klokken 12. Altså hen i Danmark, lige nu er klokken 11 her. Men klokken ramte 12 hen i Danmark. Godt nytår! Vi ønsker jer alle sammen et rigtig godt nytår! Woo! Kom nu, far, for nytår. Jeg kan ikke skåle, for hun har lige taget mit glas. Ja, det er vi godt nok kede af. Jamen, så må vi skål! Så fik vi afsluttet den dejlige nytårsaften på en rigtig god måde. De har arrangeret fyrværkeri og nogle challenges og lidt. Det var super hyggeligt. Givet os have det, og jamen, de har virkelig arrangeret en masse gode ting. Okay, der er nok mange, der tænker, hvorfor Frikke ikke er her. Hun har været her i hele videoen, men nu er hun her ikke. Frikke, hun blev som sagt søsyg, da vi sejlede i den der båd. Og det er hun
nu er hun stadigvæk søsyg, så, eller sådan, ja, hun har det stadigvæk kvalme og sådan lidt. Så hun ligger på værelset og sover, men hun er okay. I dag er det lørdag, og vi sidder henne på Steakhouse, som også er en af restauranterne her på hotellet. Vi er i gang med forret, mig og Frederik, vi har fået nachos, og Trucker og Tekno har fået en meter lang pølse. Er en god Trucker? Nu tænker jeg lige, at jeg vil teste mine brødre, så jeg prøver at skrive elsker dig til både Max, Morten og Dennis, og så ser vi, hvad de vidt forskellige svarer. Jeg vil nok tænke, at Morten han er den, der skriver lige måde med et hjerte, og Dennis han eller skriver... han skriver lim, ja. Eller L-I-M. Og jeg tænker, at Dennis er den, der skriver i lige måde, og så med en tommel op. Og Max, han ser den bare. Han svarer ikke. Jeg vidste det! Morten, han har skrevet I-L-M, som er en forkortelse for i lige måde, og så med et hjerte. Jeg vidste det! Max er stoppet helt smart. Der er gået en time. Det er stadig kun Morten, der har svaret. Dennis var aktiv for 33 minutter siden, men han har ignoreret min besked. Der er gået 2 timer, og Max har svaret i lige måde. Ingen hjerter, ingen smag, bare i lige måde. Nu går vi op på hotelværelset, nyder en drink, og så venter vi jo bare på, at Dennis svarer. Det kan godt være, at han har lidt tømmer, men jeg ved ikke, om han... Så svarede Dennis efter, jeg ved ikke, 3 timer, og det er faktisk en ret sød, et ret sødt svar. Jamen, det er helt sindssygt. Prøv lige at holde den her. Jeg skriver jo til Dennis. Elsker dig. Jamen, elsker også dig, Naja. Smiley og et hjerte. Hej! Godt, Dennis. Skud ud til dig, Dennis. Og far, han har fået en knæskade på grund af... Far har fået en knæskade på grund af, at han har lagt på solstolen og solet sig for meget. Nej, så han kan næsten... Det er, hvad du svømme. Han kan ikke gå. I 2 sekunder. Han kan ikke gå. Og så var han lige nede at dyppe og hurtigt op igen og lægge sig igen, og nu kan han slet ikke gå på sit knæ. Han skriger, og han ringte til lægevagten, og han kan slet ikke holde det ud, og han græd lige før. Og nu tog han lige en øl, bare lige for lige skulde ned. Ja, så nu tænker vi, at vi putter Fami helt lige så roligt, så han ikke overbelaster sit knæ. Jeg vil bare lige sige, at det er altså inden, jeg har skrevet, at jeg er god chokker til de der billeder, jeg lægger op på Instagram. Stavnstrup, du synes, ja, det er god. Ja, far han har lagt et billede op på Instagram, som er meget like. Professionelt taget. Yes. Rigtig fint farbillede. Så er vi kommet hjem, som I kunne se, så sad vi i flyveren, og vi er kommet sikkert hjem. Det er rigtig, rigtig, rigtig koldt herhen i Danmark lige nu. Her i Tenerife lige nu, der er det 25 grader. Og hen i Vojens, okay, her er det faktisk 7 grader. Det er med skyde. Det bliver sådan 7, 6, 4, 3 og 2 og 4 grader. Nu er det den 3. januar, og jeg håber, at I har nydt den her vlog. Det var i hvert fald en super fed ferie, og jeg er super glad for, at I kunne få lov til at komme med. Og jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg elsker i hvert fald at vise jer, hvad jeg laver og mine ferier, så jeg håber også, at I kan lide at se dem. Jeg håber også, at I alle sammen er kommet rigtig godt ind i det nye år. Nu er det jo 2022. Jeg vil nok sige, at 2021 det har været noget af en rutsjebanetur for rigtig mange af os. Og det har været et år med masser af test og vacciner, og jeg ved ikke hvad. De har fået lavet vacciner, og det er jo super, super, super godt. Nu har vi snart haft corona i 2 år, og det er fuldstændig vildt at tænke på. Så vi håber straks, at 2022 bliver meget, meget bedre. Men i hvert fald tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og så ses vi selvfølgelig i næste vlog, eller video, eller hvad det nu ender med. Hej hej!